Jo. Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille Five Nights at Freddy's. Og jeg har to venner med, hej, som I ikke kan se. Hej. Og det er Oliver og Elias. Og jeg er nødt til Night 2, fordi jeg har spillet det. Og så skal vi se, om vi stiger faktisk om. Og jeg er den her gamer. Så er vi færdige. Okay. Fuck, den er sgu da over halv. Må vi se videoen? Du skal. Må vi ikke lige se hurtigt?